Hej, jeg hedder Romtharo, jeg kommer fra Spanien, og på den video her skal jeg tale dansk. Måske har I allerede set en anden video, jeg lavede, hvor jeg talte nye sprog. Og hvis I ikke har set dem endnu, så gør det med det samme. På videoen forsøgte jeg at tale dansk, men jeg kunne faktisk ikke tale dansk. Det var lige før jeg kom til Danmark. Og nu, 4 måneder bagefter, så taler jeg dansk lidt. Nu sidder jeg i lufthavn i København, fordi i morgen skal jeg rejse til Spanien for at feste jule mellem min familie og mine venner. Og så skal jeg vente her hele natten, og derfor har jeg besluttet mig for at lave den video her. Jeg skal fortælle lidt om mine 4 måneder i Danmark og om det danske sprog. Jeg håber, at det ikke bliver forkert for jer. Når jeg kom til Danmark, kunne jeg faktisk ikke tale dansk. Jeg havde dansk kursus for 2 uger, hvor jeg lærte dansk grammatik, og jeg synes, det er ikke så svært. Det ligner engelsk, og jeg kunne forstå en masse ord, fordi det ligner tysk. Så jeg troede faktisk, at det ville være meget let at læse dansk, men jeg var forkert, fordi fordi udtale er så svært på dansk. For eksempel, man ved faktisk ikke, hvordan et ord skal udtales, hvis man ikke har hørt dem før. Det er meget svært, synes jeg, og dansk taler meget hurtigt, og jeg synes, de udtaler ikke korrekt, så det er meget svært for mig at forstå. Så når jeg var færdig med kurset, så begyndte jeg med at læse lettere ord på dansk og at læse alene. Og jeg meldte også mine danske læring, fordi hun ville gerne hjælpe mig med dansk, og det var meget godt for mig. Og bagefter begyndte jeg med universitetet, og jeg var sammen med 5 danskere, og de snakkede hele tiden på dansk, så det var faktisk godt for mig. Fordi hvis jeg havde været sammen med andre internationale studerende, som en masse af mine venner, så havde jeg ikke lært så meget dansk, synes jeg. Og jeg har også begyndt med at have undervisning på sprogcenter. Jeg havde kun 3 undervisning, men det var meget, meget godt, og jeg er sikker på, at hvis jeg fortsætter der, så vil jeg læse meget, meget hurtigt. Og jeg skal tale snart, håber jeg skal tale meget, meget bedre dansk. Men jeg har også for at øve de andre sprog, jeg kan tale. Jeg har masse venner fra Tyskland, som jeg kan tale tysk med, og jeg ser også fjernsyn på tysk eller på fransk, så jeg har også
Jeg taler meget på engelsk, fordi jeg har en masse internationale venner. Men jeg har faktisk ikke til for at læse eller for at øve russisk og kinesisk, fordi jeg vil fokusere mig på dansk. Men jeg er meget glad her i Danmark. Jeg bor i en lille lejlighed i nærheden på universitetet, og jeg har lært at kende en masse studerende, og jeg har også lært meget om dansk kultur og om dansk mad. Min allerbedste dansk mad er leverpostej, og jeg har stadig ikke spist rødrøl med fløde, men det skal jeg gøre, når jeg kommer tilbage. Det lover jeg. Det var meget sjovt. En af mine første dage på universitetet, fordi jeg var sulten, så jeg gik ned i kantinen for at få noget at spise, og det var klokken 2, og der var ingen mad. Så det var så mærkeligt. Jeg kan ikke vende mig til det danske måltid. Nu spiser jeg her 4 gange hver dag. Så jeg har morgenmad hjemme. Bagefter på universitetet får jeg noget at spise at klokken 11:30. Og bagefter klokken 4 eller klokken 6 igen. Og dann så før jeg går i seng, er jeg sulten igen, så jeg må få noget at spise, så jeg spiser igen klokken 11. Jeg kan ikke vende mig til det. Og jeg begyndte også at spille fodbold på et hold, og det var meget sjovt, fordi de var alle danskere, og de talte altid dansk, så jeg kunne ikke forstå, hvad de sagde. Og når vi spilte, så de kaldte Ima på mig, men jeg kunne ikke forstå hvorfor. Det var meget, meget sjovt. Men sæsonen var færdig lige efter jeg begyndte. Men i februar skal jeg hen igen, og jeg har virkelig lyst til det. Og vejr er meget koldt, men måske det er ikke så koldt, som jeg forestillede mig, før jeg kom til Danmark. Jeg troede faktisk, at det skulle være kaldere. Men det er sandt, at jeg begyndte med at gå ud med mine handsker på i september. Så ja, det er ikke så varmt. Og jeg fik også en cykel, og det er meget sjovt, fordi i Spanien har jeg ikke brug for en cykel, fordi jeg har min bil. Ja. Jeg savner min bil her i Danmark. Det er så forfærdeligt hver morgen, når jeg skal på universitetet, og
det er mørkt og koldt udenfor, og det regner måske, og jeg skal cykle til universitetet. Ja, hvis jeg bare har min bil her. Og ja, jeg glæder mig til at køre min bil igen. Og ja, faktisk glæder jeg mig til at møde min familie og mine venner i morgen. Og, ja, men det skal være mærkeligt at ikke høre dansk. Jeg har vendt mig til at høre dansk hele tiden. Ja. Nå, jeg synes, jeg har allerede delt en masse. Så hvis I har spørgsmål eller noget, I må gerne følge mig på Twitter, og I kunne bare stille spørgsmål, eller ja. Og nu skal jeg blive her i lufthavnen og vente. Måske skal jeg se en film på dansk, eller ja. Så god jul.